Niels Barfred, som er direktør i Wilders Plads Ejendomme, blev forleden tildelt en ærefyldt pris fra Byggesocietetet. Niels Barfred fik prisen for igennem mange år at have renoveret og udviklet bygningerne på Wilders Ø på en nænsom og kvalitetsbevidst måde. Prisen hedder Det Gyldne Søm. Kriteriet for at uddele den, det er til en person i en organisation, der har gjort noget specielt inden for byggesektoren og byggeriet. Flere borgmester har fået det, herunder overborgmester Vejlekamp. Da jeg fortalte årets modtager, at Vejlekamp havde fået, der var jeg lidt tvivl om, om han så ville komme, fordi han røg fuldstændig op i det røde felt, og jeg fik en historie, som han så selv kan få lov til at give om lidt. Årets modtager så jeg ikke første gang, jeg talte med ham. Han ringede til mig, og så sagde han, er det dig, der er landsformand for Byggesocietetet? Ja, det måtte jeg jo så indrømme. Kan du ikke komme ud og drikke kaffe ude hos mig, sagde han så. Og det har vi gjort af skidt i gange. Og mig, det er direktør Niels Barfred, og over, det er over på Wilders Plads. I det smukkeste bygning, i nostalgisk kontormøblement fra, ja, ikke fra det, ikke fra det, der heller ikke fra forrige århundrede, vil jeg tro. Det er en fantastisk oase, der ligger der. Wilders Plads har Barfreds familie ejet i 165 år. Og her taler vi altså et ejerskab, personligt ejerskab til et stort område, der ligger derovre. 25.000 kvadratmeter bygninger har Barfred og Barfreds familie stået for at udvikle og renovere, og Barfred selv har gjort det i de sidste 45-20 år. Det er lang tid. For uden bygningerne, renovering og vedligeholdelse, så har Barfred også været ankermand til at få kanalerne fredet. De er jo fredet jo. Og også til, at der er blevet skabt en bådklub derude, en marina herinde i Midthavnen. Alt det en mand. Barfred står tidligt op om morgenen, og han går sent i seng i aften, eller om aftenen, og er fuldt i gøren. Men det viser bare lidt omkring Barfreds aktivitet. Og onde tunger vil sige, at den dag Barfred kaldes op til højere magter og skal i krig med at renovere deroppe, så kan de fyre tre i nede i havnevæsenet. Jeg ved ikke, om det er rigtigt til at besvare Barfreds brev. Først vil jeg sige tak, fordi man har givet mig det her gyldne søm. Det er jeg meget glad for. Jeg vil godt sige, at jeg betragter det ikke kun givet til mig, men jeg betragter som givet til området ude på Wilders Plads og Christianshavn. Fordi Christianshavn er jo et ganske bestemt sted, hvor vi alle sammen hører sammen, hvem der bor derude. Og det vil sige, at der kan være alle mulige konflikter i et område, men en ting, vi er sikre på alle sammen, der bor derude, og som kommer derude, og som godt kan lide det, det er, at vi vil gerne have lov til at have det, som det er. Det vil sige, at vi vil ikke have alt for mange nye ting ind. Vi vil gerne prøve at reparere de gamle ting. Jeg kan huske en gang for mange år siden, jeg sad med Vejlekamp, og vi havde en gammel villa dernede, der var fuldstændig sunket i grus, eller næsten. Så siger jeg til ham, den vil vi gerne sætte i stand, fordi der er noget meget flot ved den villa. Det var en gang omkring 1985 eller noget. Og så siger jeg, at jeg havde min sagfører med, det var Højsager Sagfører Tyrkud, som kendte Vejle godt. Og vi sad og snakkede og snakkede, og så siger jeg, Vejle, det er gamle lort, vi ikke har lægget her, bare for vi vil have noget ordentligt noget i København. Privat, det gamle lort ned, der er. Og efter det, så gik jeg, så var jeg lidt chokeret over det, han sagde. Og så, efter mødet, så siger jeg til Tyrkud, hvad skal vi gøre? Ja, vi må se og behandle det hele, siger Tyrkud. Så vi lavede så lidt, den her gamle villa, den var så lavet af bindingsværk, men den havde man så pudset på et eller andet tidspunkt. Og det ved vi jo alle sammen, det er jo ikke det mest heldige at gøre med bindingsværk. Så det var gået til, og den er fra 1730. 32. Nå, vi prøvede så, om vi kunne gøre noget ved den, og så skulle vi op og diskutere igen med Vejlekamp. Og så kom vi på en dag deroppe, hvor Vejlekamp var i meget dårlig humør. Han var slet ikke til at tage til.
Og vi slet ikke snakke om det, vi skulle snakke om. For det er jo den dag, han havde fået at vide, at han ikke fik sin svømmehal. Han skulle jo have sin svømmehal, der lå ude i søerne. Og det skulle ligge der, hvor søplejeloven nu ligger. Og det havde man så fra Københavns Kommune sagt, det er det, vi alligevel ikke gør. Det synes vi har for mange penge at bruge til det. Så han talte et kvarters tid, og han talte en halv time, og han talte tre kvarter om det her svømmehal. Og vi var jo kommet for at tale om vores sag, så pludselig så siger Tyrko til ham, Vejle, hør nu her, jeg kan nok forstå, at du er ked af, at du ikke får din svømmehal. Men kan vi ikke lige diskutere den her sag færdig, som vi er kommet med? Så siger Vejle, jo, så lad det gå, lå det ligge. Det var vores bytilladelse. Nå, så fik vi noget, der hedder, dengang havde man noget, der hed Christian den 4. statuetten. Det var noget, som var lavet fra Christianshavn, og det var Brystesgård, der havde lavet det. Og Venskov gik mig den her statuette, og det holdt tal for mig, det var ret gammel. Så han kom jo op og stod der, og der var pressen til side, de kom på forsiden, og der står så Peter Bryst på den ene side, og jeg står på den anden side, og Vejle står og holder denne her statuette, som han skal give mig, af Frederik den 4. Og så holder han en tale for mig, og så siger han, ja, er det ikke godt, herr Barfred, at vi i Københavns Kommune kan sørge for, at de gamle bygninger bliver sat i stand? Niels Barfred forsømte ikke chancen for at udbrede kendskabet til de broer, som 93% af christianshavnerne er imod. Og så har vi sagt til dem deroppe, kære venner, det er altså ikke nogen god idé at lægge en bro der, for det ødelægger fuldstændig Christianshavns historie. Ej nej, siger vi så. Vi kan godt lave en bro, der kan åbne, så kan det stadigvæk sejle ind og sejle ud. Hvis man vil have en smule kendskab til sejl og til både, så ved man, at det er fuldstændig umuligt. Vi har massevis af eksempler på, når der kommer en bro, så er det forsvundet på alle. Massevis af eksempler. Jeg kan huske, at det var Københavns Havnvæsen, der sagde til mig, ej, det går så fint, for det er næsten Næstved, der har man gjort det. Når man laver en bro ved Næstved, og det fungerer godt. Nå, siger jeg så. Er I sikre på det? Ja, de var så glade for den bro. Efter jeg havde fået den meddelelse, så kørte jeg til Næstved næste dag. Gik jeg ned i deres sejlklub, og så sagde jeg til dem, hør, er I meget glade for jeres bro? Gør det aldrig, sagde de. Så siger jeg, vil du skrive det til mig? Gerne. Så blandt mange andre ting, så skrev de, gør øen ødelægge aldrig Københavns pragtfulde havn ved at lave nogle broer her, for I ødelægger hele en vej mellem derude. Så derfor kan vi sige, at vi har sådan lidt af en fejl for at sige, dem kan vi ikke løse det her på en anden måde, for vi har ikke noget mod cyklister. Derfor har jeg fået med venlig assistance fra 3 gange Nielsen, som I jo kender, har jeg fået dem til at lave et lille skitseprojekt om en lille kanal, en lille tunnel endnu. Jeg har også fået Peter Søn til at hjælpe mig med at lave den tekniske beregning af det, så det kan udmærke godt at så gøre. Det vil kommunen ikke. De vil ikke diskutere det, de kan ikke blive tunneler. Ganske simpelt, de kan ikke blive tunneler. Fordi tunneler ser farlige ud, tunneler kan man være farlige at gå i, tunneler kommer der spray på. Man er bange for at gå i tunneler. Og så har jeg bare sagt til dem, det er fordi, at jeg laver nogle dårlige tunneler. Se på nogle af de mennesker, der laver gode tunneler, så fungerer det perfekt. Jeg har givet en idé om, hvor de kunne gå hen og se det. Vi har fået lavet optagelser, for eksempel fra Jødeborg, hvor der er en pragtfuld tunnel. Og så kan I bare se, hvordan tunnelen kan være, og de er så glade for dem. Der går 62.000 mennesker om dagen i den tunnel. Og vi har snakket myndigheden deroppe, de er glade for dem. Vi har snakket politiet, de er glade for dem deroppe. Men det vil man ikke høre på. Der er nogle begrundelser om, at man siger, at man har fået tilskud fra AP Møllers Fond. Og jeg har haft en lang diskussion med direktør Tvarnø og fondet om det her. Og de har nogle principper, så sagde de, at de må nok kunne lave sig om en lille smule. Og det tror man måske nok, det kan lade sig gøre, det ved man ikke. Men i hvert fald, så siger man, at det kan ikke lade sig gøre. Det har vi altså ikke opgivet at få lavet en tunnel der. For hvis man får lavet en bro, så har man ødelagt Christianshavn fuldstændig. Det skal I bare være klar over, at I der sidder her, at hvis nogen af jer godt kan lide Christianshavn, og hvis I kommer efter den bro, at de bor og kommer, så kommer I i løbet af nogle ganske få år til et helt andet Christianshavn end det, vi har i dag. Niels Barfred har tidligere modtaget andre priser for sit beundringsværdige restaureringsarbejde, heriblandt Europa Nostra-prisen. Europa Nostra er en europæisk samlingsorganisation for frivillige bevaringsforeninger, som blev stiftet i 1963 under Europarådet.